godt finde på at tæppe min fedora. Så det er, jeg mener. Streamer er gået ned, jeg tror ikke, de fik din meme med. No. Men hvis streamet er gået ned, er Henrik så også gået ned? Henrik svarer? Det kan vi ordne. Okay. Ja. Jeg tror sgu, jeg har min armor page til det her. Fint. Fuck, den tog lang tid Du har at få ikke op, noget- den der dåse dip. Henrik, har du set dit stream, der hedder Solo Q Can't Stop? Nej, det burde jeg have opdateret. Altså, rimelig Også lang det der tid med at siden. få dit stream til at virke, for det er offline lige nu. Når man kigger ind under League of Legends, så stod Nej, der, så så stod der refresh det it. rigtige. Når man gik ind på streamet, så står der også noget andet ved mig. Hvad står der? Nå, Solo da jeg queue gik ind på can't streamet, stop. så stod der også Solo Q Can't Stop. Men da man kigger under League of Legends, så stod der det rigtige. Så lidt mærkeligt. Ja, Det kan... Det lyder godt. Når jeg åbner det, så står der også solo queue. Nå, nu er det opdateret. Så på den jeg har måde. slået op til nu. Okay. Men ja, min stream det gik åbenbart ned, så nu har det været tæt for 1 minut. Nå. Ja, det er faktisk en meget god map. Så ja, nu har jeg min armor rooms på en mærkelig. Shit, jeg håber ikke jeg kommer bagud, så jeg du. Hvorfor fuck har du så armor runes på? Fordi jeg skulle åbne det der fucking lort. Hallo, har du nogensinde prøvet at åbne sådan du salsa det? Det tager så Jeg er lang enig om, tid. vi reporter Henrik. Ja. Taber. Ja. Altså, det var også det, jeg fik ud af det der. What? Det har jeg aldrig prøvet, eller Du har hvad? vidst nogen. Du har Jeg var reporter, det har jeg været gjort mange gange. Nå, så Ramos, skal vi swap? Ej. Jeg ved fandme ikke spille Monarch. Vi John kan har godt. vortet. Ja, Skal vi gøre det? ja, lad os gøre det. Jeg gider ikke spille med det. Maokai og midt. I ser den aldrig komme. Vi kalder ham Han er bare umulig at gang. Fuldstændig umulig. Gosu kan ikke dø på lane, det bliver perfekt. What? Er det en udfordring? Nej, vi holder det bare mange normalt. gange. Bare hold din lane indtil level 5 eller et eller andet. Okay, så kommer du måske op. Ja. Vi er jo godt, at Gosus midlane, der er level 1 til level 2, det er bare ved danger zone. Gør bare det røde felt, bare level 3, så er det bare over. Det er åbenbart en eller Altså, anden. nej, det er, altså for det meste, så er det altid lige det der level 1 der. Level 1 og Det- level 2. Det er lige der, når de dinger level 2, så går det bare galt. Ah, shit, så gav han det sgu igen. Fuck. Hvordan gør de det? Hver gang. Jeg ved det heller ikke. Og hvor er Svend? Jeg var lige ved at bruge sammen. Sæt hans mor level 2. Nej. Og det var det, jeg hørte. Og det giver bare ikke mening. Fælles, mate. Det er åbenbart en eller anden, der lød ligesom I will dominate. Jeg ved ikke, hvem af jer det er, der skal følge mig solgt. What? Det buggede for mig, det der. Ej, det var ret, du lige gad gå den Q der, så det lyder som om den blokkede damage. Kæft, jeg jungler 5 mod Tommy. Mod Tommy? Nå, ja. Jeg tror, det var den der gut, vi spillede mod før. Nå, nej. Desværre ikke. Nej, det vil du måske hellere jungle mod en Tommy. Har jeg prøvet en gang. Oh, fuck. Ja. Woo! Janna Mechanics. Vi skal have en ward ud. Og jeg mistede CS. Jeg har Er der den nogen, der ikke. gider report? Jeg har i hvert fald ikke min ward, den står her. Jeg har den lige om lidt. Nice. Han skader ikke en skid, ham der. Meget Johan. 811. Level 2. Jeg skulle heller ikke lige forestille mig, at han kunne have mere liv end min Brom. Han er altså Ja. plus 150 liv i rooms. What? Flat? Ja. Ja. Flat 150? Det er fandme meget. Jeg har Flat, Seals, HP og Quince. Starter level 1 med 804 liv. Stand behind Brom. Er det måske derfor, du gerne vil have, at jeg skal stå bagved dig? Kom og se højklik. Gør vi det gode så. Kan jeg godt.
Go, go. Fuck, hvor er det nederen at spille uden magic resist. Ah! Men du har åbnet din dispel, hvad fanden det var. Jeg havde åbnet min lade. Fuck, den blokkede faktisk min Q. Nu har jeg fået det confirm. Okay, På Gosu, stream? sker det fandme. Er du klar? Ja. Han... Jeg troede, det var common knowledge. Jeg havde man blokeret mange gange. Åh my god, så flasher han. Jamen, jeg var også rimelig sikker på, at den gjorde det, men jeg vidste ikke. Nu skal vi være rimelig bange for bare. Kan vi skubbe det herinde først? Bare Bare jeg en med, ven. boys. Og jeg er sgu da ikke thresh længere. Ja, ham der er han altså rigtig low. Ja, han er godt nok det. Han må ikke få et CS. Nej. Det der ligner CS. Jeg tror sgu, det ender med, at han får kanon. Nej, de får Mig gode. var jo mod bunden, men altså, I har wards. Så. Ja. Hun har ikke sin sky. Kan du ramme hende? Ja, det kan jeg i hvert fald. Go. Fuck. Gjorde det lige. Fuck, jeg står for langt frem, Kevin. Kan du overhovedet få en? Fuck, han står bag ved Brom, men Ja, Brom det har ikke fik- mana til sin nice. behave Brom ting. Nej, Minion damage. han har kan ikke du nok gå ind? mana til at være... Time the shit. Turn around. Du bare lade det push, der er flere minions på mig, tror jeg. Fuck, det kan godt være, han har shit. Hun er 05. Løb. Så skød den på den. Nå. Jeg er stadigvæk 16 minions foran. Er du det? Ja. What? Kan du overhovedet stave til det? Nej. Ikke 16. Han læser til nørd, ikke... Nørd. Ja. Yeah! Ja. Got him good! Var der nogen af dem, der var flashes i det, jeg så det? Braun. Bam. Det gjorde nøs. Du har godt nok ikke så meget håb tilbage. Skulle du Det går måske nok have på stået grænsen, bag ved Brown? Det kan godt være. Jeg tror bare, hvis jeg havde stået bag ved Brom, så havde jeg nok haft lidt mindre HB. Ja. Nå, Elias, skal vi bytte? Nå, mig? Ja, det kan vi godt. Elias. Undskyld, jeg er vant til det, Elias, der spiller Maokai. Jeg er på vej. Tror dig, Kevin. Shit, du er på vej, Ja. okay. Nogen der har set tager Tommy det. for nylig. Nej, jeg er på vej op i top, men jeg har sgu ikke set nogen top. Tommy, Tommy. Jeg har set Tommy. Nå. Du skal op og kæmpe mod det her Giants Belt. Kommer til at hygge mig meget inde der. Jamen, det Jeg tager gør en sluk cola, Kevin. En hånd kun. Cola er usund for dine tænder, Martin. Du er Jeg nødt til at vil drikke push vand. de står. Sick. Nej, men Jeg det håber, bliver du. det var det lige præcis ikke. Nå, tilbage. Og Men mig i også- bottom jungle, eller hvad? Nå, hvordan ser det så ud, der- Kevin? Du er sød ved en ikke. minions foran. Hold da op. Det Så har vi happy. opprøvet det. Ja, det er lidt irriterende. Det der plat 1, der vinder vi ikke. Vores lane kæmpe stort længere. Nej. Vi kan ikke bare stå. Nej, Tommy var her. I'm dead. Så god så de der Elias, er du principper klar der. med? Altså, du behøver ikke at Vent, bevise det over for mig. Hey, jeg holdt dig sådan et minut. Kom så, Elias. You can do this. Fighter ultimate. Tommy var deroppe. Nej, det er rimelig nice der. Audition! Og jeg kommer. Okay. Jeg regner med, at du har alle de her minions selv. Det burde jeg. Okay. Jeg kan lige ud af kontrol. Wow, vi fik dem alle sammen. Oh shit, vi fik. En på en. Brom, han er ikke level 6. Så der er altså også en vej. level 6. Jeg har fuld HP, jeg mener, du var nødt til at halv exhaust ham, over. Jeg tror det går. Kan du ikke... Fint. Nej, Shit, på der vej kommer over. en 6. Jeg slog det der minion. Derfor vi skulle score en ordentlig Ej. bunke minions. Så. Så hoppede han godt nok ud af den.
Har du skjold? 3 sekunder. 2. Der. Fuck, han samler healet. Og du var ikke videre så? Nej, det var ikke min plan. Okay. Han havde lige bromskjold, så jeg kunne ikke nå at slå ham ihjel. Uden at gå for Jamen, det. det var nemlig, så stod Lucian for os lige pludselig. Så han godt. Ja. Og så Jamen, jeg kan ikke skyde mit ult igennem minions. ikke på den attitude i hvert fald. Fuck. Nå. Så kom det sgu Jeg har ikke lidt nok tilbage mana. på det. Så. Jeg var godt nok kommet 6, men den tog Og lige de har også swappet en Shen i midten. Ting sker. Gosus nærm. Ah, shit, okay. Gosus map away. Jeg har brug for den Er slags. det en ability? Hey, vej Yes. lidt. Oh my god, så havde jeg ikke mere mana. Hvor bliver jeg outplayed? Trykker Q og så er Nej, utryk. Jeg er basically 3 Q'er og 3 R. Shit, man. Det kan jeg fandme ikke stave til. Og jeg var endda så er det level foran. Hvor der bare fuld HP. Ja, han kommer nok tilbage med et BF nu. Så tror jeg, de er over det her. nej. Nej. Hallo, ham der. Nu når vi sgu ikke. Bare der support var der ikke. Jamen det var bare Der er boys, der er en stor vej her. lidt tilbage. Jeg har ikke en ward i den der busk. Martin han skrevet den. Jeg har skrevet. Fuck, jeg troede at... Han har ikke sin Brom-spil. Jeg har tårnet, hvis I vil ind. Men det ved jeg ikke. Det ved vi ikke. Vej, hun er her. Nej, jeg er top. De har en pink ward i try. Se på hvorfor vej. Og så. Nå, dreng, skal vi til at tage down? Gider ikke komme top. Det kan vi godt bot Kan du lane snære ham den. og kunne ham? Ah, Fuck. Kelly er på vej ned. Kelly er ved Baron. Kali er her. Vi kan bare tage dragen, så. Jo. Der er en Og pink så ward, den der går. booster. Ja, chill. Det er jo som at Godt spille spillet, i... Du kan ikke bare sige shield, men når du allerede er på den anden side der af er en væggen. pink ward i den der busk. Vi tager altså down nu, dreng. Ja, Det er i jeg orden. fik Broms flash. Jamen altså, det er jo helt perfekt, hvis vi kunne Fuck, spille man. bedre. Der var noget, der lykkedes for os. Shit, man. Let's not throw this shit. Skal vi tower dive af Kali 5 mand? Vi gør Ja, det. ja. Giv hende et pentakill. Ja. Ja. Det er det blevet lidt Der for er en nemt. pink ward her. Der er ikke tid til den pink ward. Kan du fatte det? Hvor tower der er rent faktisk. Ja, Skulle bare lige prove a point, ikke? Han Prøv at se, jeg skal fik en ult til med. på fucking Shenul, men fint nok. Nice juke. Det er ikke for sjovt, de kalder mig VP. Master Tactician. butter. General Butterbeast. Ja, jeg løber Kali op i toppen igen. Hvor fanden er hun level 10, du? What the fuck? Fuck, level 10. Holy shit. Hun har 420 score. Hun er nok op at bløse. Og hun er også Ignite. What? Jeg tror, det var planlagt. Froggen har ikke spist nok pølsehund i dag, ser det ud til. Ja. Bare til at få sort. Jeg er kun fordi jeg ikke er hjemme med dig. Jamen, det er rigtigt. Altså... Hvis jeg tæller rigtigt, så er der sgu ikke flere pølsehund, når du kommer hertil. Nej, det var måske Der er være 2 tilbage. 32 pølsehorn, der kører. Det er helt sikkert. Hvad har de? Fuck, Nej, du Lucian han er... Og det er siden i mandags. Og søndags. Og det er til 3 mand. Jeg regner med, at du har et nok. Nej, han er 2 levels foran os. Du tanker, Eller foran du mig. tanker, du tanker. Holy fuck. Ja. Okay.
Jeg dør! Okay. Er der nogen, der har set til mand? Har du Hej. Åh, shit. Han har... Sådan Timon er oppe i toppen og i fed. Det er kærligt, der Timon. Ja, det er det i hvert fald, det er Jeg slåede det der minion, Kevin. Ja, hvad der? Jeg er på vej væk, men jeg når det sgu ikke. Altså, jeg skal da ikke særlig meget på det her tårn. Se sædet. Åh, pis. Vi kan ikke gøre noget ved dem, Martin. Nej, bare men jeg vil kun, også bare så- have traded, og så var der lige pludselig ingenting. Og så stod jeg bare Hvad lige... vil du oppe i toppen? Og så var han Lucian. Okay, jeg kan mærke, den der Kali, hun har ingenting på mig nu. Nej, nu er det noget i dit Maokai-stage. Nå, Yes. men jeg har det min sommer, så nu. Jeg har en Det ved upgrade. jeg Sweeper lens. Sweeping lens. Så boys, så tror jeg sgu det er tid til, at vi skal have wards op, og det der... Ja, kan vi. Skader raketter. Jeg har en ward der. Har de det, eller har... Ja, okay. Det er i hvert fald ikke også der, kan jeg jo se. Fuck. Vi har en ward der, Martin. Tag det roligt. Timon har i midten. Bare var egentlig omkring midten, og Shen er i midten, så jeg vil egentlig gerne have Janna, der kommer herhen. Ja, jeg pusher det. På den Original. Wow. Nå, det kan være, at de var backet out i pussies der. Ja, her Henrik. Tag det roligt. Jeg har ult om 15 sekunder. Fuck, Ja, man det er får for næsten godt. top 2 Ja. det her. Jeg pusher bare det her op, og så løber jeg top. Janna, du må godt følge med. Nu kan jeg jo godt lide at kalde dig Janna, fordi... Jeg har et navn, okay? Dismissed. Ja, Janna. Vi er på vej op i top. Kan du snære? Det ser ud til, at han ved det. Ja, ja. Nej, jeg er nok stået af. Ja, de løber rigtig mange med. Jeg tror, det er en dårlig idé, det. De... Nej, jeg løber skal med. Nej, Vakalia er på vej. Shit. De er 2 med. Sæt hun water herude. Kan du holde midt selv, Kevin? Nej. Au. Ouch. På vej. Så ved jeg sgu ikke lige, hvad vi gør. Og de løber væk. De stikker åbenbart af. Det kan man også ikke. Ja, vi lige kan nå på upgraded sweeper lens til den fighter. Hvordan? Jeg tror, det er bedre bare en pink ward. Jeg har også Også noget billigere. Ja. Nå, om dragen spawner om 75 sekunder, må jeg hellere sige. Du er ikke flere misforståelser. Nej. Vi bare står dernede et minut før tid. kæft. Boys, jeg siger det bare lige. Fokus dem alle sammen i de her teamfights. Skal vi fokus dem alle sammen? Standard. Ja, lige præcis. Men den der Lucian jeg tror ikke, er rimelig fed. Oh Martin, han har Ja, exhaust. Yes, det kan jeg lige love dig, Kan du hvor komme jeg med har. her? Jeg kommer med Jeg har her. også exhaust, by the way. Jeg siger det. Jeg pinker den, du Stak dem. Jeg vil virkelig have, at jeg skal vise mit ansigt Kevin, hernede. kan jeg ikke. Ja, jeg er med. Back. Der er en arcade. Brodom, han er også hernede. Gå derned. Få med at stå ved ham. Ja, Ja, ja. det var lidt med. Det Jeg skal bliver jeg fandme være gået ind på, dreng. Bare Ja, luk det dem op, er luk dem op. De aner ingenting. De aner uråd. Jeg ved ikke, hvor resten af dem er. Og jeg Du kan kan nok ikke hende nok stoppe op. ham der Shen. Shen løber væk. Jeg kan altså ikke rigtig lige følge med i det her. Og jeg skulle da tårn her. What the fuck? Det er 4 mod 5. Løb, drengen. Hvor fanden? Jeg troede også, Kevin han var her. Det er typisk Kevin. De får med. Shen TP. Jeg tror, de tager dragen nu. Jeg bare gå på ham. Ja, okay. Kan det måske ikke. Hvor meget har de? Ja, okay, de gør nok ikke specielt meget. Det har Brown i hvert fald ikke. De ved, hvor du står, Martin. Martin blev lige afspillet. Og det var Summoner. Ja, og der kommer en Shen bag Vi os. kan gå på Shen, vi kan gå på Shen.
De kommer. Jeg kommer. Jeg tror ikke, de har taget dragen endnu. De har ikke taget dragen endnu. Nej, det har det ikke. Så lad være med at blive løbet. Nå, jeg er blå. Fint nok, jeg har en bot. Skal vi ud og tage den? Kæmpe skub op i toppen. Kom så, drenge. Lad os tage den. Så Brom han går tilbage. Ja. Jeg bliver. Smid en ward, den her. Det er sgu lidt stærkt. Må jeg hellere fjerne min ping. Okay, de kommer. Hun er fuld HP. Okay. Ja, hun er lige ved Wraith Der er Camp, tæt. så det giver sig selv. Jeg fejler der. Ej, du kan Åh, ikke. den der! Jeg skal fandme nok få hende nok væk fra det Ja, shit. vi skal have en top hurtigt. Ja, jeg skal nok tage det, Kevin. Det skal du ikke spørge mig om 2 Nej. gange. Var det overhovedet et spørgsmål? Det er ikke et spørgsmål, det var en ordre. Det ved jeg ikke. Ja. Det må jeg hjælpe mig med den her. Nej, Okay. jeg tror, Pas det på, var sådan. Kali. Fuck, hun er vred. Jamen, det er rigtigt nok. Fuck, de ved tager man vores godt, de pingkort kan. dernede nu. De mister alt. Tak. Du havde fået dit autosæk. Kevin. Det var også ved. Det kan jeg godt. Jeg begynder bare allerede på Last Whisper nu. Kan jeg få lavet det her overhovedet? Ja, de andre kommer. Det er bare en chin med Sunfire Cape. Ved du? Oh, fuck. Jeg kan slet ikke. Ja, det er meget sexet. Ja. Den der Lucian er meget fedt, by the way. Jamen, det er rigtigt nok. Han har ikke et færdigt item endnu. Han er lige fået i. Skulle lige være hans IE. Så. Er nu den røde? Ja, jeg prøvede at redde til midten, men så var de lige pludselig lidt flere end os. Jeg er ikke Der var en helt- ward. Jeg kan lide børn! Sind han nok goldt. Jeg er på vej derned også. Shit. Oh Skal shit. den reef. Oh shit. Skal der. Jeg går ikke ned til hende. Løv, gå så. Jeg løber. Den der fight der, det er noget af det allerbedste, I kan få. Jeg går nok kun 3. Jeg er også på vej. Jeg er også på vej. Jeg er også på vej, der tryk mig. Der er kommet ud. Tornado. Vi kan godt gøre. Ja. Skal vi gøre det her tredje? Ja, jeg er der næsten. Har du nok op? Nej. Kali er der snart. Det havde du da. Jeg har ikke Okay, det er source næsten. Kali. Men jeg har ikke ult længere, så jeg har ikke noget CC. Jeg har ikke Jeg sovet. løber bare op i top. Ja. Nice. Fik vi kun en på det, eller hvad? Ja, vi fik Lucian. Det var rimelig godt, han havde en spree. Ja. De brugte det med meget. Shit. Kevin! Jeg har ikke sovet der. Gør noget ved hende. Og jeg er der næste. Hun har altså brugt sin Hun pool. er- Hun kan ikke blive usynlig. Nå, nu er Bare det der med. Ja. Kan jeg lige prøve på at finde den ind igen? Vi vender om. Ja, okay. Bjørn vender over at komme. Martin. Shit, han tog 400 G. Måske 500 G. Men dragen er ikke op. 2,5 minut. Jeg er jo ham, de kalder svinet. Svinepølsen. Du var fandme moden. Nu tror, fik jeg min ikke alt laptop far fik- på mappet, okay? Jeg vil faktisk have givet den til dig, men Det ved jeg godt. What the hell? Det så i hvert fald også Han er sådan med ud. 11. Drenge, jeg er ikke inde i midten. Jeg er ude at samle XP. Og jeg har et chat, der vil kæmpe patter lige ved siden af mig. Nå, Martin, vi ses. Outplayed. Jeg tror ikke, jeg køber solstiller det game.
Det så også være fint. Vi skal bare teamfight. Nå, shit. Jeg bliver tommet herinde. Hun Men nåede det er ikke bare at sådan, tomme. hvis jeg water en busk, så dør jeg. Jeg skal også have slået et kill på et tidspunkt. Det skal snart være. Martin, kommer du på med mig? Jeg skal lige respawn. Det er i hvert fald der, du er fedt og bedst. Ja, men jeg vil rigtig gerne lige have fat i Michael først. Ja. Hvad? Ham der. Der er sikkert en akkerled lige om hjørnet. Der kommer en blom bagfra jer. Der kommer rigtig mange bag. Bag ved blom. Se PK, så hvis du kan. Bare for at se, om du kan nå op. Jeg blev støttet af Brown! Fuck! Ja, Fuck, hvis jeg ikke var blevet Jeg er ikke i nærheden, vi har ikke noget damage. Ja, vi har base values. Kevin. Hvis jeg ikke var blevet støttet af det der shit, så tror jeg fandme, at jeg ville have sluppet væk. Men der er Jatter shit. Hvis det ikke var for de meddling kids. Og den Okay, forbistrede stop hud. the board. Dragen. Holy shit. Ja, den... der er alligevel 20 sekunder, det skulle vi gerne kunne nå at fight. Men jeg kommer til 11 af det her, hvis jeg tror det. Hvor meget brugte de derovre? Må jeg få blåbær, for at du brug for den? Henrik, så Ja, du jeg hvilke var- ults de brugte? Jeg vil da meget Elias. gerne have det. De brugte Okay. Kali Nok sul. bedre af Kevin på den. De brugte Ja, det ikke kan rigtig godt være. noget. Tror jeg ikke. Browns ultimate. Shin eller Brom eller sådan noget. Soundspond nu. I går direkte på den. Det er tid. Nogen, der har noget lyserødt til Akali. Vi har en på den. Vi skal bare kæmpe herover. Så Jeg har måske noget lyserødt til dig. Nej, vi kan ikke, Henrik. Jeg Det er har. ikke smart der. okay. Jeg er på bare ikke. Ej, de Ja. tager den bare så. Ja. Henrik, han kommer ikke. Han bliver Akalet i øjeblikket. De står og Så rimelig godt, gør det ikke trykker det? på. Vi kan godt fight det der. Martin, giv mig et Jannerskjold. Har du et Jannerskjold? Du kan få den her, så du får lov til at hoppe ind. Jeg har Jannas kold nu. Hvornår er skjold? Hvornår er skjold? Nu. Jeg er ikke flash. Jeg løber hurtigere end han gør. Jeg løber hurtigere end han gør. Ja, det er klart, når du har Janna passive. Skjold om et sekund. Ja, vent med det, vent med det, vent med det. Ja, Så vent. minions kommer. Giv mig det, giv mig det. Jeg har tårn, jeg har tårn. Jeg løber Holy hurtigt. shit! Et Den fucking behind wreck. Brom, hva'? Du er så meget Brom, der står Jeg skal bagved fandme- der. i liv, stik af. Okay, Stik af! fuck, det var en god Jeg har combo, vi et havde pick der. Ja, for Jeg helvede. vidste ikke engang, jeg havde ultimate Ja, op, hun men er- det så fandme godt ud. Holy shit. Nå, Kan jeg nå det her? Jeg er der, Kevin. Men jeg har sgu ikke rigtig noget. Hun Ja. stak af! Hun stak af! det stikker helt af. Det er rimelig nice, du lige kom ud af tower range med det der hold. Det var egentlig rimelig heldigt for ham. Og Selvfølgelig. Det er ærgerligt at dø med sådan 2 sekunder cooldown på 0.